Halløj, og velkommen til. Det er mit fine lille værelse. Det har jeg lovet at vise, fordi jeg rundede 10.000. Jeg håber, lyden er nogenlunde. Jeg ved det ikke helt. Jeg har sådan en mikrofon sat på, fordi jeg er vant til at bruge min mikrofon derop, men det kan jeg ikke nu. Ja, det er det som mit fine lille værelse. Ja, jeg ved ikke, jeg tror ikke, hvorfor folk så gerne vil se det her, men jeg kan da vise lidt rundt. Jeg har min fine seng her, som ikke er ret, fordi jeg er rigtig dårlig til at rene min ting, som jeg godt lide, det er rent. Men jeg er rigtig dårlig til at rene min seng. Jeg ved ikke hvorfor. Så ligger den hættetrøje. Jeg bruger mange hættetrøjer. Så har jeg sådan en fin reol her. Med lidt sådan forskelligt nørdede ting. Og så nogle tomme hylder, for jeg ikke lige har mere. Og så Faxe-Kondi. Fordi Faxe-Kondi, det er det bedste. Jeg drikker jeg rigtig, rigtig meget af. Så har jeg et bord med en ventilator. Og det er simpelthen fordi, at når det bliver varmt. Så det var det her for et par uger siden. Så bliver det varmt, og så kan jeg godt lide at lige køle mig ned, og så har jeg en ventilator, jeg kan ligge og sove med, så den ligger voldvarmt om natten. Og så har jeg en iPad, og en fjernbetjening, og en oplader, og sådan lidt forskellige ting. Et vindue, der kan man se ud til naboen. Ja. Så har jeg et par guitarer, som jeg har brugt meget, da jeg var mindre, eller et par år siden, der spillede jeg lidt guitar. Jeg har ikke rørt, altså de har hængt der, jeg ved ikke hvor længe. Jeg har ikke rigtig brugt dem i rigtig lang tid nu. Og så har jeg skilt med is, selvom jeg ikke kan lide is. Så det spørger mig ikke for. Så har jeg en fin stol med tæppe, der er rigtig krøllet. Og fjernsyn, hvor man lige kan se mig. Okay. Hej. Og så har jeg en PlayStation og en parabol og en Nintendo Switch. Jeg har mange sådan spilkonsoller. Jeg har også, det må se derovre. Der står der også to Nintendo DS'er. Og så har jeg en gammel Nintendo et eller andet. Og så bag ved min computer står sådan en PlayStation 3, som jeg kan koble til. Ja. Men det, som folk nok mest vil se, det er min computer. Der har jeg set, altså ja, folk har spurgt om det her meget længe, jeg ved ikke hvorfor, fordi jeg har sagt, det er ikke noget specielt overhovedet. Der er en lille opfærdstavle, som er tom. Og ja. Men jeg kan lige rykke min stol her, det larmer nok lidt. Ellers må jeg lige skrue ned på redigeringen. Ja, men det er ikke nogen fornem stol, det er ikke sådan en gamerstol. Det er dem, synes jeg ikke, det er så behageligt at sidde i, så jeg har sådan en fin sort en her. Og så har jeg så to skærme. Den ene, den her, den hedder et eller andet, Asus VG og sådan nogle tal. Og den er 144 Hz. Og så den der, den hedder Asus et eller andet med 60 Hz. Og så er et tastatur. Og det er fra Logitech. Jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder. Det hedder vist Logitech G513 eller 14 eller sådan noget. Ja. Det er sådan en mekanisk tastatur. Og så har jeg en fin musmod. Så måske lidt meget, men det er derfor jeg købte den. Jeg kan godt lide, at lidt, når en computer er helt sort som regel, så jeg kan godt lide, at der er et eller andet farve, og så køber jeg en musemod med lidt farve i. Så har jeg et webcam, som jeg ikke har fået sat ordentligt op endnu. Jeg havde den før på min computer, når jeg fået en anden ting til at stille den på, men den står ikke så godt der. Så jeg tror, jeg skal have den lidt opad. Måske på en lille hylde eller sådan noget, og så kan jeg finde ud af det. Og så har jeg noget lys der, som er min mikrofon. Men det er sådan noget, det er meget skrabt. Det jeg brugte første gang, jeg lavede facecam-video, der brugte jeg den der lys. Men det er skrabt, meget skrabt, så jeg kan sådan sidde, når jeg er færdig med at spille, så kan jeg se sådan en plet, for når man kigger ind på skærmen, så kan jeg se lyset samtidig med, og så får jeg sådan en hvid plet på mine øjne noget tid efter, det er det irriterende, og det er også bare skrabt, når jeg spiller generelt, så jeg bruger det ikke så meget, jeg skal få noget andet lys. Ja, min computer, den er hernede, så med nogle Faxe-Kondi'er, liggende i Faxe-Kondi, og den er ikke så færdig gammel. Den er købt inde ved MM Vision. Og jeg kan da måske lige dreje den lidt rundt, og så lige tænde den, så kan man da lige se, hvad det er. Så det er et lille cut. Så har jeg tændt lidt for den. Og den, der er sådan masser af fin lys i. Det kunne jeg godt lide, da jeg var, da jeg købte den. Jeg kunne rigtig godt lide lys. Sådan noget RGB-farve, det synes jeg er pænt. Jeg ved ikke, om man rigtig kan se, hvad der er inde i, kan man det? Man kan se en vandkøler, man kan se nogle køler, man kan se et GeForce RTX 2070 grafikkort. Og så er der noget RAM, jeg kan ikke huske hastigheden på det. Og sådan en processor, det er sådan en i9-9900K, tror jeg det hedder. Jeg er ikke helt sikker, jeg kan ikke så godt de der, jeg er ikke så god sådan noget specs. Det er bare lige det, jeg kan huske. Og så er der noget, ja, noget harddisk og noget SSD i på, hvad er det? En harddisk på 4 TB og en SSD på 1 TB, tror jeg det er. Ja. Det er ikke sådan, altså jo, det ser fancy ud, men jeg kan sgu simpelthen ikke finde ud af at nævne alt det der er i den. Og så er der engang en computer med en hvid baggrund og en mus. Ja. Kæft, nogle fine sokker jeg har.
Jeg må se mine små søde fødder. Nå, men det, altså, det var det her, folk gerne vil se. Jeg forstår ikke helt, hvorfor, fordi så interessant er det så heller ikke. Men nu har jeg da vist det, og det er det, jeg har lovet. Jeg kan godt lide at holde, hvad jeg lover. Så ja, det bliver en meget lille video, det her. Fordi at, jeg vil ikke lige vælge at skulle lave, end at sidde og vise rundt, som jeg allerede har gjort. Kan I lige få en lille en panorama view. Det hedder det engang. Hedder det? Jeg er ikke så god til sådan noget. Nå. Ja. Så det er jo sådan noget bare det. Det Nå ja, det glemmer jeg at fortælle. Det er ikke om der er nogen lader mærke til, da jeg drejede rundt. Men der ligger handsker der. Og på min første facecam video, der er folk, de spurgte rigtig meget ind til, hvorfor fanden jeg havde vandre på. Og det er fordi, jeg har et eller andet med, at jeg fryser meget mine fingre og mine tær. Og mine tær, der kan jeg bruge sokker. Det kan jeg ikke med mine fingre. Så der har sådan et par vandre, jeg har klippet hul i, som jeg kan sidde med nogle gange. Det gør jeg så ikke nu. Det er mere sådan, når det... Jeg for en måned siden, der brugte jeg dem. Fordi der var lidt for koldt. Ja. Jeg er mærkelig. Jeg kan ikke gøre for det. Men det kan jeg da frisere mig. Fordi mærkeligt, det synes jeg selv. Det synes jeg, der er en god ting. Det synes jeg sgu, det er. Ja. Men det var vist det for den her video. Jeg kan godt undskylde for, at det nok ikke lige den bedste. Fordi jeg har ikke lavet sådan her før overhovedet. Skal jeg se, kan jeg finde mig selv? Jeg har ikke noget spejl, det har jeg ikke. Nej, okay. Kan jeg gå ud? Jeg kan gå herud. Da. Det er fint. Ej. Nå. Ej, okay, det er mærkeligt. Vi går ind for det igen. Det kan ikke. Det bliver en outro sådan her i stedet for. Det er meget med mig. Nå ja, der er anden, jeg glemmer at vise. Liverpool! Og selvom de chokede rigtig godt mod Barcelona. Yes. Derfor holder jeg stadig med dem. Nå, men det var det for den her video. Hvis I kunne tænke jer at se sådan her i fremtiden, så skal jeg nok øve mig i det og gøre det bedre. Men det er det første gang, jeg nogensinde har recordet sådan noget her. Og jeg gør det med min telefon. Så det er ikke for det er noget interessant kamera eller noget heller. Men det kan være, det kommer i fremtiden. Nu må vi se. Men i hvert fald, tusind tak til jer alle sammen. 10.000 subscribers, det er fandme mange. Det er vanvittigt. Og jeg sætter virkelig stor pris på det. Det var egentlig mit mål for 2019. 10.000. Og vi er i april nu. Så jeg ved ikke, hvad mit mål er. Om det er måske 12.000 inden året er omme. Nu må vi se. Men i hvert fald, indtil næste gang. Hej.